Hej, Pinkiebej. Hej. Hvad har du der? Er du nye armringe? Åh, de er flotte. Jeg ser nogle lækre farver her. I til og vinrød. Og sådan en karikul. En lille karikul. Ja. Ja. Eller tænderskul, eller... Ja. Ja. Og jeg synes jo altså, det er lidt fint at bare give den fuld smadre. Ja, de kan noget sammen. Alle tre på en gang. Ja. Mm. Jeg går selv altid med mere end et armbånd ad gangen, så det synes jeg altså er mega cool. Ja. Så ja. Giver også lige lidt ekstra. Det gør, det giver lidt ekstra. Hvordan er de i størrelsen? Jeg synes, de er altså sådan mellemstørrelse. Nu har jeg meget små hænder, så jeg kan passe armbånd, der er meget små. Og jeg synes, de her er en lille bitte smule store. Så hvis man har en god mellemstørrelse hånd, og ikke sådan en kæmpe hånd, så er det her et rigtig godt bud. Ja. Mm. Fedt. Hvor kan man købe den her? Jamen, du kan da få dem lige her i butikken i Roskilde. Du kan selvfølgelig få dem på det store internet, og du kan da selvfølgelig også få dem i Vejle. Tak for det. Selv tak.